I år er det 6. gang, vi på Aalborg Universitet uddeler vores arbejdsmiljøpokal. Det gør vi for at anerkende og hædre en eller flere personer, som har gjort noget ekstraordinært for arbejdsmiljøet på AU. Igennem årene har vi set mange inspirerende og motiverende indstillinger, hvor kolleger har indstillet en eller flere personer, som de har oplevet gør en helt ekstraordinær indsats for trivsel og arbejdsmiljø i det forgangne år. Der har været indstillinger af meget forskellige karakter, men kendetegnene for dem alle har været, at de har gjort en forskel for andre. Det er ikke altid, at de indstillede selv synes, de har gjort noget særligt eller ekstraordinært, men alligevel viser det sig, at indsatsen har gjort en forskel for andres trivsel, arbejdsglæde, motivation og for vores fælles arbejdsfællesskab. Og netop det er med til at skabe det gode og solide fundament for løsningen af vores kerneopgaver, særligt i den foranderlige verden, som vi er en del af. Det gælder helt generelt, men selvfølgelig særligt i det forgangne år, som har været påvirket af coronaepidemien. Det har krævet helt særlige og meget forskellige omstillinger for os alle. Mange har været hjemsendt og er kommet tilbage igen af flere omgange med de forandringer, det har medført. Mange har også fortsat mødt frem for at passe samfunds- og forskningskritiske opgaver, der ikke har kunnet løses hjemmefra. Jeg har oplevet, at der er ydet en helt ekstraordinær indsats, også på arbejdsmiljøområdet, hvor ledere og medarbejdere og hele vores arbejdsmiljøorganisation er rykket endnu tættere sammen for at understøtte opgaveløsningen og trivsel. Der har virkelig været udvist stor opfindsomhed og mange tilpassede løsninger i arbejdsmiljøorganisationens arbejde til gavn for os alle. Hovedarbejdsmiljøudvalget har i år peget på 4 kandidater til årets arbejdsmiljøpokal. Marie Falgaard Mortensen fra Studenterentreprenørskab i AAU Innovation. Vi i Studenterentreprenørskab har indstillet Marie Falgaard Mortensen til at modtage arbejdsmiljøpokalen 2021. Marie har fokus på, at vi trives. Marie er understøttende og har en anerkendende tilgang. Og hun er tydelig og respektfuld. Marie agerer på flere niveauer. Hun skaber holdånd. Det er et højt fokus. Marie er engageret i den enkelte medarbejder og ser meget ind bagved, hvad er det, der motiverer os som enkeltpersoner, og hvordan er det, vi kan flytte os bedst. Det har også været tydeligt her under corona, hvor Marie jo også har skulle være leder på distancen og også skulle løfte det gode arbejdsmiljø. Det har hun blandt andet gjort ved at lave nogle teambuilding-dage. Vi har desværre også haft nogle medarbejdere, der har haft sygefravær, og igen har Marie bare virkelig vist, at hun forstår vigtigheden af, at alle skal løftes. Marie, vi vil gerne overrække dig det her diplom for din indstilling til årets arbejdsmiljøpokal 2021. Værsgo. Tak. Jamen, min rolle det er jo at understøtte mine medarbejdere bedst muligt, så de ligesom kan lykkes med deres opgaver. Og vi er en ret udviklingstung afdeling, hvor vi har et højt tempo, og der er mange forandringer, og der er et rigtig stort pres udefra i forhold til, at vi leverer de resultater, som vi skal levere. Og i den forbindelse, så kan det godt nogle gange tage lidt på folks overskud og folks rummelighed, og det kan godt påvirke samarbejdet. Og det, der har været særlig vigtigt for mig, særligt her under corona, hvor afstanden mellem medarbejdere har været større, det er at arbejde med netop rummelighed og forståelse for forskellighed, sådan så den forskellighed, vi har i afdelingen, bliver en styrke frem for at være et irritationsmoment. Det, jeg mener, der skal til, hvis man gerne vil bevare entusiasme og motivation på den lange bane, det er, at man har fokus på en tydelig ramme for opgaveløsningen, men ellers frihed til, at medarbejderne de kan agere inden for den ramme med den faglighed, de kommer med. Og så er det at sikre, at medarbejderne de føler, at de er en del af et socialt fællesskab. Og det er det, jeg har meget fokus på i forhold til egentlig at sikre det her fællesskab på tværs. Hvis jeg skulle give 2 gode råd til andre, som kunne have ønsket at lave lignende ting, så vil jeg anbefale, at man for det første mærker efter i ens team, om der er nogle ting, der knirker, og man så tager fat i det med det samme, fordi det er altid nemmere, inden ting vokser så store. Og den anden ting vil være at lytte til sine medarbejdere, fordi det er tit dem, der ved bedst. Facility Service Team Vest, Øst og City. Nu
Jamen, baggrunden for, at jeg har indstillet facility-service til arbejdsmiljø på Kanden, er, at de generelt set leverer en fantastisk service for at sikre vores brugere, både vores ansatte, vores studerende og vores gæster, de kan færdes trygt og sikkert på Aalborg Universitet. Især her til sidst, under vores hjemsendelsesperiode, og især efter hjemsendelsesperioden, der har de ydet en stor indsats, blandt andet med at sikre os, at vi havde et godt testcenter, hvor man kunne komme og blive testet. De sørgede for, at vi havde wipes og håndsprit. De var med til at sikre os, at de brugere, der kom i vores bygninger, havde de fornødne coronatest. Og generelt set, så har de udvist en meget stor fleksibilitet. De har modtaget alle de arbejdsopgaver, vi har givet dem, og udført dem med stor sikkerhed, og været med til at sikre os, at vi altid kunne færdes trygt og sikkert i vores bygninger. Hvis jeg skal sige nogle få ord om, hvad effekt Facility Supports indsats har været, så har det været, at alle har vidst, hvor de skulle henvende sig, hvis det var sådan, de har haft spørgsmål omkring at færdes i vores bygninger, men også, at vi altid har stået til rådighed og har kunne løse opgaverne med meget kort varsel og med stor entusiasme. Jeg vil gerne overrække denne nominering til jer to som repræsentanter for hele Facility Service. Værsgo. Tak. Jamen, det bedste ved opgaven har været, at vi måtte komme ud hjemmefra, så vi ikke skulle sidde spærret inde ligesom alle de andre. Det har været motiverende og sikre, at alle ansatte kunne komme på Aalborg Universitet. Susanne Rimmer Bilit, Institut for Kemi og Biovidenskab. Baggrunden for, at jeg har indstillet Susanne til årets arbejdsmiljøvokal, er, at hun under en meget travl dagligdag under corona formåede at sætte fokus på trivelsen og arbejdsmiljø. Hvis jeg skulle sætte ord på, hvilken effekt indsatsen har været fra Susanne, så har det gjort, at vi kunne opretholde vores verdensklasse forskning og vores verdensklasse arbejde under corona. For at præstere over lang tid, så er det nødvendigt at have fokus på arbejdsmiljø og med både psykisk og fysisk. Kære Susanne, det er med glæde, jeg kan sige, at du er indstillet til årets arbejdsmiljøpokal. Og her er et diplom på det. Tusind tak, Mads. Det er jeg rigtig glad for. Det er også lidt. Jamen Mads, han indkaldte jo hjælpere til den her store opgave, og der tilbød jeg mig at bidrage med en masse små praktiske ting. Vi kom jo rigtig mange flyvende ind fra hver vores planet, og pludselig så skulle vi være et stort team, der skulle arbejde sammen. Og det var på kort tid, vi skulle have alt det her til at fungere. Så det var rigtig vigtigt, at vi også lavede noget andet sammen end kun at knokle sammen i laboratoriet. Så jeg tog initiativ til at bestille noget onsdagskage og lave noget fælles frokost, så vi ligesom lige kunne mødes på den måde også. Jeg er tidligere volleyballspiller, så jeg ved, det er rigtig vigtigt, at vi alle sammen spiller sammen, og at alle de bidrager med alt, hvad de kan. Og det her det var jo en stor, vigtig samfundsopgave, hvor det væltede ind med tusindvis af coronaprøver. Så vi gik jo fra at være forskning til pludselig at være masseproduktion. Men tingene det lykkedes, fordi at det endte med, at vi også havde et godt fællesskab. Og mange af tingene, som også blev anerkendt af gruppen og Mads, dem har jeg også haft med mig fra den gruppe, hvor jeg arbejder og ansat af Per Halkær, hvor vi prioriterer et højt fællesskab, for vi kan få tingene til at lykkes. Og jeg kan bare give det råd videre, at man skal ikke være bange for at sætte noget i gang. Hvis man ikke kan læse sig til det på det her store sted, så kan man tage telefonen og ringe og finde en løsning, eller finde ud af, hvem man så skal kontakte. Og i de her store forskningsprojekter, så er det rigtig vigtigt, at vi også tænker vores arbejdsmiljø ind, fordi så lykkes det. Og så AU Innovation helt generelt. På vegne af arbejdsmiljøgruppen, så vil jeg gerne have lov at overrække det her diplom, fordi at vi er nomineret til arbejdsmiljøpokalen 2021. Vil du tage imod? Tak. Er, at vi har valgt at indstille altså AU Innovation sådan som et hele faktisk til arbejdsmiljøpokalen. Og det handler egentlig rigtig meget om, at vi jo lige pludselig stod i en situation, hvor vi fra at være nogle få lokationer faktisk blev spredt på 100 plus lokationer. Og det betød, at altså det kaldte ligesom på nogle indsatser. Og der har vi jo sådan fra ledelsesmæssig side arbejdet rigtig struktureret, fokuseret på ligesom at sige, jamen, hvad skal der til for, at medarbejderen trives? Hvad er det for en struktur, vi skal have, så vi ligesom kan fungere? Hvad er det for en kommunikation, der skal til? Og så faktisk også eksperimentere lidt omkring metoder, altså det er sådan noget walk and talk, det har været faglig fredag, det har været noget virtuelt medarbejderseminar, forskellige andre ting.
Og det har ligesom været det, vi har kunne gøre fra ledelsens side. Men altså, så har der jo været en rigtig stor del fra medarbejdersiden, der handler om at adaptere og få det her til at leve i virkeligheden. Og der synes jeg jo, at medarbejderne har gjort det rigtig godt, og de har ligesom grebet bolden og sat liv på de initiativer, som vi har været med til at plante. Noget af det vigtigste for innovation, videndeling og motivation på den lange bane, er i mine øjne, at vi har et fælles mål og fælles behov, som vi er enige om at opnå. Og det fik vi ligesom lidt forærende af corona. Fordi vi alle sammen sådan er i samme båd, så lykkedes det os virkelig rigtig fint at få omlagt til de her digitale krigere, som vi er, fordi vi ved, at vi sagtens kan arbejde effektivt på distancen og bruge de digitale værktøjer, vi har til rådighed. Blended working, det betyder ligesom, at vi ikke alle sammen er inde på samme tid. Det vil sige, at man har mulighed for at interagere med forskellige kollegaer, men også, at hvis jeg skal give to gode råd til andre, som kunne tænke sig at arbejde med den her blended working model, så er det, at det handler om, at man skal finde balancen mellem fysisk samarbejde og distancearbejde, sådan at man stadigvæk bibeholder den sammenhængskraft, som er så vigtig for, at vi får lavet innovationer, får tænkt nye tanker og får leveret en god kvalitet. Det her, det er jo faktisk også en del af vores nye hverdag, at vi er fysisk til stede, og så har vi faktisk nogen med på Teams. Og Dorte, hvis du skulle sætte et par ord på, hvad for en effekt har det her spillet i forhold til hele AU Innovation, ledere og medarbejdere? Kunne du prøve at sætte nogle ord på det? Ja, det vil jeg rigtig gerne. Jeg vil lige tage et lidt større perspektiv, for at finde ud af, hvor man skal sætte ind, så er man også nødt til at finde ud af, hvor er nældens rod. Og det vi på AU Innovation sammen har fået en langt større forståelse for, det er, hvad der skal til hele vejen rundt 360 grader for at skabe trivsel og arbejdsglæde. Trivsel og et godt arbejdsmiljø er ikke noget, vi har folk til. Det er noget, der foregår hver eneste dag i et super godt samspil mellem både ledere og medarbejdere. Det handler om at sætte retning. Det handler om at blive klar på, hvad det er for nogle mål, vi sammen skal nå. Det handler om at skabe psykologisk tryghed, særligt i en afdeling som AU Innovation. Og så handler det om at have nogle helt konkrete værktøjer sammen, som vi kan bruge sammen og som vi er enige om at bruge, men også at have forståelse for, at der ikke er noget one size fits all, når det kommer til verdenstrivsel eller arbejdsglæde, men også se, hvordan vi løser vores opgaver og har den bedst mulige work-life balance, som også er en meget vigtig del af det at have et godt arbejdsmiljø. Men vi er blevet klogere sammen, vi har fået konkrete værktøjer sammen, vi har fundet ud af, at vi skal spille hinanden gode, og vi har også fundet ud af, at det her handler rigtig meget om ledelse og god personaleledelse. And the winner is... hedder det jo så. Og så... Ej, der var ikke noget i. Åh, det var der så alligevel. Vinderen af arbejdsmiljøpokal 2021 er... Så kom. Godt. Susanne Rømer Bilit. Institut for... Det skal du. Så nu skal du stille dig her, og så får du en motivation. Susanne har under en hektisk tid med overvågning af coronavirusvarianter i Danmark haft stort fokus på arbejdsmiljøet i forskergruppen gennem forskellige trivselsfremmende aktiviteter. Og så kan jeg sige, at det er et enigt HAMIU, der har valgt at give prisen til dig. Du har med din indsats gjort en mærkbar forskel for dine kolleger. Prisen er absolut fortjent, så stort tillykke med den herfra. Og nu ved jeg ikke rigtig, om det er opportunt at give dig hånden, men jeg kan da i hvert fald stikke dig den her. Tak. Så værsgo. Tak. Og pokalen, ja nu giver jeg dig hånden, ja, så værsgo. Det er okay. Og nu får du så pokalen også. Tusind. Og Mads, han har den her. Tillykke. Tusind tak. Det er jo helt overvældende. Ja, men fortjent. Tak.